Vi starter med 90 km ruten her kl. 10.00, og det ser ud til, at det bliver fint vejr at køre i. Der er ikke så meget vind i dag. Det regner heller ikke, i hvert fald ikke lige nu, så det er rigtig godt. Ruten, som vi kommer til at køre i dag, den er markeret med skilte og tydeligt mærke med sorte pile. Så, og ude på særlige steder, der er der også sat officials poster ud, som viser vej. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at vi selvfølgelig skal overholde færdselsloven, og anvisninger fra officials og andre skal efterkommes. Ja, vi starter om 10 sekunder. 8, 6, 4, 2, 1, kør! God tur til jer alle sammen. Kør forsigtigt derude, der er skød i natten. Så må jeg en rigtig god tur. Ses igen. Så kan vi se, at nu kører 90 km feltet ud af Ringkøbing by. Og vi kører overfor og kommer rundt i området ude. Jeg har 3 minutter. 2,5 minutter, Dennis. Jeg er nok nærmere 3 nu.
Jakob, giv gas! Kom nu, jeg har kun 15 minutter hjem. Yes.